Kom ned i din 3-butik eller besøg 3.dk, hvor du kan lære alt om Android og opleve det bedste udvalg af smartphones. 3. Et netværk til forskel. Kan en bil aflæse vejskilte? Kan den lukke sine kølespil for at spare brændstof? Kan den stoppe af sig selv for at undgå en ulykke? Eller selv parkere i en snæver vending? Det kan den her, takket være førende teknologi i sin klasse. Vi præsenterer den nye Ford Focus. Start more than a car. Nu kan du privatlease eller få finansieret din nye Ford Focus fra kun 2.895 om måneden. Kvalitet behøver ikke koste en formue. Nej, for i denne uge fransk uge, lækker fransk nougat 250 gram for kun 18 kroner. Lidl, det betaler sig. Gølpølse er en meget forkælet pølse. Den indeholder mere kød end de fleste. Og nu dækker den op til en giga havefest. Måske hjemme hos dig. Se hvordan du vinder på gøl.dk. Hej. Vi har lige købt vores bilforsikring hos Codan ved at ringe på det her nummer. En af de gode ting ved Codan er, at vi kan få en lånebil, så vi kan komme videre, hvis der skulle ske noget med vores egen bil. Og hvis der ikke sker noget, så får vi penge tilbage. Bestiller du lige nu, får du også Codans unikke parkeringsdækning med i købet. Så skal du ikke betale en krone, hvis andre kører ind i din bil, mens den holder parkeret. Ring 33 55 55 33 og få et tilbud. Codan, godt når der sker noget, og godt når der ikke sker noget. Det mærkelige ved den unge dreng var ikke, at han var død, men snarere, at han havde levet så længe. Noget havde holdt ham i live, hvor et normalt menneske for længst ville have givet op. Eriksson og Sundqvist har skrevet en stærk psykologisk krimi om, hvad svigt gør ved mennesker. Køb Gravepigen i Føtex til kun 159. Rødvad skaber køkkenglæde. Lige nu kan du købe sortépander og 3 liters gryde fra tre af Rødvads funktionelle grydeserier til stærke priser. Inklusiv nyheden i blank hvid. Læs mere på rødvad.com. Kiwi har 3.000 varer til discountpris, men det vil tage alt for lang tid at vise dem alle sammen. Så her kommer tre af ugens stærkeste tilbud. Kærgården, 3 pakker, kun 25 kroner. Wash & Go Shampoo, kun 10 kroner. Og Kokjo Chokolademælk, 2 varianter, kun 7,95. Kiwi, discount på en ny måde. Story by Krantz og Siler. Se hele det fantastiske story-univers på hjemmesiden. Latin Mix. 100% fitness med de store stjerner. En festlig fitnessoplevelse. To CD'er med mere end 2 timers Latin Mix er ude nu. Copenhagen is so, so unexpectedly, refreshingly different. So insisting that natural beauty needs no makeup. So tastefully stating that blonde is the new black. So easy to embrace. So crisp in its taste. So not the usual suspect. So not like any other beer. Copenhagen. Refreshingly different. Træt af varmen? Så vælg den rigtige Velux solafskærmning. Lige nu får du 20% rabat på alle Velux markiser. Læs mere om rabatten, find forhandler eller køb direkte på velux.dk. Nå, så Kvickly fejrer 50 års jubilæum. Vildt! Er det ikke lidt utjekket at være så billig i den alder? Jamen, vi elsker at være billige. Se jubilæumsprisen. Du får 6 flasker Canaria eller Chardonnay for 279 kroner. Eller hvad med Tuborg eller Carlsberg, dåse eller flaske. Frit valg 89,95. I Kvickly er der frihed til at vælge. Det
Det er vigtigt at forholde sig til sin pension. Men pensionsordninger kan være ret komplicerede og svære at overskue. Hvis jeg skal give dig et godt råd om pension, så vil jeg nok sænke stemmen, så du forstår, at det er et alvorligt emne. Jeg vil også bruge mine hænder for at understrege, at jeg har helt styr på det her. Og hvis jeg så samtidig smiler og måske lægger hovedet lidt på skrå, så bliver du helt tryg og tænker, det der med pension, det er nok ikke så svært. Der er bare lige et problem. Jeg er skuespiller, jeg ved ingenting om pension. Men det gør vi hos PFA, og vi giver altid en kvalificeret anbefaling, der passer til dig og din virksomhed. It all kind of like this CD just lying in the locker. On the floor there? Yeah, and it's these files, man. I'm not comfortable with this. Pengeafpresning er ikke for amatører. Is this Osborne Cox? Yes. Give me the fucking CD! But the money, dickwad! Who are you? George Clooney, Brad Pitt og John Malkovich i en dansk tv-premiere i aften 20.50. Filmen præsenteres i samarbejde med Findus. Vejret bliver præsenteret. Israel.